Det er nyhederne. God aften. Den nye DR-dokumentar med Islamisk Stat er netop blevet færdiggjort. Det kan ses på DR1 lige efter nyhederne kl. 22. Islamisk Stat er en terrorgruppe med oprindelse i Irak og Syrien. De har høje tanker om sig selv og regner med at have overtaget store dele af verden i 2015. Må du ikke det der? Det må du ikke det der. Det må du ikke det der. Hold i kæft, 2 minutter! ISIS vil Qatar i Irak, og USA startede med at søge krig mod terrorisme i 2003, da de fløj en Twin Towers med 2 kabrede passagerfly. Det døde cirka lidt under 3.000. Efterfølgende er der været Irak-krigen fra 2003, og nu krigen mod terror. Så det ser ud nu, at Danmark faktisk er fare for at blive angrebet på grund af deres støtte til USA og Mohammed-tegninger, og også de nylige afsendte F-16-fly. Stop. Må du ikke, nej. Terrorisme i 2003, da de fløj en Twin Towers med. Fuck.